Oliver Høyer, debut for FC København i en lidt speciel setting og en lidt speciel kamp. Ja, ja. Som sagt, det er ikke de forhold, vi plejer at spille i, men vi kommer ud med til kampen og forsøger at gøre vores ting, og det føler jeg, vi får gjort fint i dag. Vi kommer fra med en 3-0-sejr, hvor jeg føler, vi får spillet fint og får holdt dem for det meste. Men ja, det er utrolig fedt at komme på banen og spille for den klub, jeg har drømt om i rigtig mange år. Ja, du er lige blevet rykket op, og så blev det debut i en europæisk kamp. Ja, det kan nærmest ikke blive bedre. Jeg er bare utrolig glad og utrolig stolt. Klubben betyder alt for mig. Det er en klub, jeg har holdt med, lige siden jeg nu kan huske. Og også har familie, der har spillet, så nu også selv at kunne prøve det, det er noget, jeg er utrolig stolt af. Jeg tror, at de fleste er opmærksomme på, at din far, Lars Høyer, er jo en kæmpe FC København-legende. Og jeg tror, Sune her sagde, første søn af en FCK-spiller, der får debut. Hvordan er det for dig at skulle leve op til det der med, at folk har de der forventninger, fordi du er Høyers søn? Jamen, det er egentlig noget, jeg føler, jeg har været vant til hele mit liv. Det er klart, at nu kommer der lidt flere øjne på en, når man nu kommer på banen, men jeg synes bare, det er fedt. Jeg har så meget passion for klubben, så jeg vil bare prøve at gøre det så godt, som jeg overhovedet kan. Så det er egentlig noget, jeg bare tager, som det kommer, men jeg synes egentlig bare, det er fedt. Vi er i den her lidt kaotiske periode med en masse kampe for det første, men også transfervinduer og nye spillere ind og spillere ud osv. Og det er så der, du også skal prøve at tilkæmpe dig en plads. Hvordan er det at være i? Jamen, det er jo selvfølgelig utrolig fedt at være en del af truppen og være en del af den konkurrence, vi nu har, men som sagt før, vi er en utrolig stærk trup. Altså, vi har helt sindssygt mange gode spillere, så det er klart, jeg ved godt, at min rolle lige nu, det er ikke at skulle gå ind og spille fra start alle kampe, men jeg prøver at holde snuden i sporet og arbejde så hårdt, som jeg nu kan, og få vist mig frem, men jeg ved godt, der er utrolig meget konkurrence og utrolig mange gode spillere, så ja, jeg prøver bare at tage de minutter, jeg nu får. Endnu en gang tillykke med det. Tusind tak. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan for eksempel kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.